Vinter, kære Gud, den er der. Har I sunget sammen længe? Siden i formiddag. Siden i formiddag. Siden i formiddag, ja. Okay, kan I synge? Vi prøver. I synger uden tvivl langt. Altså, I kan slet ikke måles med nogen af de andre grupper, der har været. I synger meget federe. I tror, ja.